Pænt goddag og velkommen til dagens kamp i Kvalifikationsligaen mellem Odense Q og Vildbjerg. Her er på min højre hånd, der har jeg Anna Maria Østerby med. Vil du sige pænt goddag, Anna? Ja, hej til jer derude, der kigger med, og velkommen til. Vi er de to værter i dag, der vil prøve at se, om vi guide os igennem en fantastisk spændende fodboldkamp om oprykning til landets bedste kvinderække. Det ser vi bare frem til. Vi har fået de to hold på banen, og lige skal til at give en moderne corona-hilsen til hinanden om lidt, når der lige er trukket lod. Så imens de gør det, så vil vi meget gerne komme med i hvert fald UNTQ's startopstilling, og så vil vi se, om vi ikke kan komme med Vildbjerg lige snart, vi har styr på, hvordan de stiller op. Anna, vil du starte med UNTQ? Og UNTQ stiller op i en 4-2-3-1 med Sara Jacobsen på mål. På højre bakken har vi Laura Hansen. I midterforsvaret har vi Sascha Nielsen og Sascha Munk. Og på venstre bakke har vi Isabel Ole. På 6'er-positionen midtbanen har vi Sara Sundahl og Fie Stenberg. På 8'eren. På 10'er-positionen har vi Tina Kappel. Højre kant Nicoline Bæksted og venstre kant Sara Jacobsen. Og helt på toppen har vi Camilla Ø. Jeg tror, det må være Sandra Jacobsen. Sara, hun plejer at stå nede i målet, så hende holder vi fast i målet. Ja. Sandra Jacobsen har vi på, på venstre kant i hvert fald. Der er mange Sandra. Der er her mange og Jacobsen. Ja. Vi prøver med Vildbjerg, der ved vi endnu ikke, hvordan de stiller op. Men det er i hvert fald nummer 1, Katrine Tisgaard på mål. Det tør jeg godt garantere. Så er det nummer 4, Cecilie Rode Andersen. Nummer 5, Johanne Kær Troelsen. Nummer 6, Mia Rødvig Olesen. Nummer 7, Camilla Anna Hjortsø. Nummer 9, Nina Skødt. Nummer 10, Malene Jæril Nielsen. Nummer 13, Emma Bisbjerg Just. Med nummer 14, Katrine Semrav. Med nummer 15, Sofie Kamp Frederiksen. Og til sidst med nummer 17, Alberte Skytte. Vi vender tilbage om lidt med, hvordan de stiller op, alt imens vi venter på, at de to hold får op deres kampråb. Vildbjerg var de første. Venter vi lige på UNTQ for lov også. Og mens vi lige venter på at få startfløjtet sendt afsted, så kunne jeg godt tænke mig at høre en gang. Anna, hvad tænker du om dagens kamp? Hvad skal vi forvente? Det er ikke nogen hemmelighed, at UNTQ må være forhåndsfavoritter. Vi har Vildbjerg, der i den første kamp tabte til HB Køge. Det blev 2-0 til HB Køge i den kamp. Så jeg forventer at se et UNTQ-hold, der går ind og dominerer. Men nu må vi se. Det er et ungt hold, det... og der er jo pres på. Det er jo 5 finaler, som mange snakker om. Så der er pres på hver kamp. Det har du helt ret i. Det er det i øvrigt begge hold, 2 meget unge hold. Det er ikke mange spillere, der er over 23. Men her er vi i hvert fald i gang, og vi glæder os til at se en spændende kamp. Vi starter med UNTQ bolden, og lynhurtigt er vi oppe på Vildbjergs halvdel. Og Sandra Jacobsen, der forsøger at spille ind foran her. Og den er lige akkurat at få styr på fra målmanden. Vildbjerg med et langt udspark. Og lidt rodet start her. Så sætter UNTQ sig lidt på bolden, spiller tilbage og kommer i positioner igen. Nu så jeg den sidste kamp med Vildbjerg og HB Køge, og jeg synes, det er noget af det, der bliver spændende at se for Vildbjerg, er, om de kan lave det her høje pres, de egentlig forsøgte sig ofte med. Mod HB Køge, og egentlig også havde rimelig succes med. Ja. De er rigtig gode til det, det er også noget, de fokuserer på i ungdomstræning. Så det bliver spændende at se, om de kan lykkes med det. At frispark til Vildbjerg engang. Ja, man må sige en start, hvor begge hold lige skal finde sig til rette. Det er jo lidt særlige omstændigheder med det her corona, hvor de ikke skal lave en indmars, som men ellers har været vant til og så videre. Ja, så er det nogle helt andre regler, ikke med at de ikke rigtig lige har et normalt omklædningsrum, og man kommer omklædt ofte. Og ja, lige præcis. Ja, det er en tid, der har vendt om på rigtig mange ting. Her får vi lov til at få tænde afsted. Og hvem har vel ikke noget af det ø, der er afsted på ydersiden og udfordrer godt. Noget af det, jeg har hørt rygter om, skulle være et stort tema op til dagens kamp for UNTQ. At vi skulle forsøge at spille chancerne større. Her bliver det et langskud fra Tænder. Og desværre over målet og til et målspark til Vildbjerg. Men ja, det er korrekt det, du siger. Bo Sundahl, cheftræneren for UNTQ, vil gerne have, at man spiller chancerne lidt større. Ikke afslutter så langt udfra, men
gør hinanden gode, også på den sidste tredjedel, og spiller chancerne store. Det er spændende at se, om de kan løse det. Vildbjerg fortsætter lidt på samme måde, som vi så i første kamp, med et meget direkte spil. Få pasninger, inden vi forsøger at spille i bagrum på Odense Q. Spændende at se, om det kan volde Odense Q problemer, eller om det bliver en kamp lidt på samme præmisser som Vildbjergs første kamp på HB Køge. Sara her med et kort målspark til Sascha Munk. Fører den pænt op en gang ud på Isa. Gode kombinationer her. Spiller sig flot ud af det høje pres. Spørgsmålet, om de kan vente den her. Det kan de. Så er der plads i den anden side. Fie med en god bold op til Nicoline Bæksted. God situation her for en 1-1. Kommer forbi den første, og den løber desværre ud til et målspark. Ellers fine takter for Odense Q med gode muligheder for at spille sig igennem førstepresset og forvente bolden flot over midten. Hvad tænker du, er det noget, vi kan forvente at se meget mere af, eller hvad tænker du? Ja, det vil jeg sige. Det var i hvert fald en meget direkte situation, det der. Få, der var på bolden, og hvor man egentlig kunne komme frem til en stor chance. God bold op igennem kæderne. Godt brugt ellers Sara Sundahl. Det ligner, at vi har Vildbjerg i noget sådan lidt skæv formation. Holder gerne tre tilbage, når de prøver at angribe. Skubber en højre bakke utrolig højt op i banen, når de bygger op. Spændende at se, om det er et forsøg på at reagere på noget af det, Odense Q gjorde i den første kamp, om de måske har læst noget her. Her får vi en god chance til Camilla Ø, der prøver et spark, som ryger ud en gang til et hjørnespark. Hvem skal Vildbjerg være opmærksom på her på sådan et hjørnespark? Har vi nogle profiler på Odense Q-hold, som kan noget her? Ja, selvfølgelig den oplagte Tena Kappel, der har en god historik med at score mål på hovedstød. Så har vi Sascha Munk, der rykkede op sidste år, der også har lavet rigtig mange mål på hovedstød, da hun spillede U18. Ja, et forsøg her på en kort variant, som ligner, at den også søger ind imod Sascha Munk. Men Camilla Ø får lige spidsen af hårdtoppen på, og så ryger den ud til et målspark. Her har vi igen den lidt specielle med en meget, meget høj højre bak, der er gået op for Vildbjerg, og så tre, der bygger op. Anfører Mia Olesen falder ud og spiller som venstre kant her kortvejet. Lidt en ny måde at bygge det op på for Vildbjerg. Spændende at se, om de lykkes med det. Sascha Nielsen, der spiller den fint fra. Så er Sunde eller bror Laura Hansen. Ja, det er jo fedt at se et ungt hold med en ung træner, der tager sats på det offensive. Man kan sige, at der er en stor risiko i det, hvis Odense Q går op og bryder det. Så har de rigtig mange spillere med fremme, Vildbjerg. Det kan man sige. Her får vi en god tur afsted og en afslutning, som Sara Jacobsen fint har styr på. Igen kort igangsætning. Spiller op på Fie. Og det er lige ved, at det ender med at lykkes for Vildbjerg i et pres. Det ender med et indkast til Odense Q, som sætter en hurtig gang. Tænder ind på midten med god plads. Igen op på Ø og har fundet plads ud på siden. En godt forsvarsspil. Ja, chance her for Sara Sundahl. Spiller godt bredt ud til Laura Hansen, som prøver med det flade indlæg, som Vildbjerg forsvarende afværer rigtig fint. Faktisk så godt, den kommer hånden frem til Albert Skøtte, dygtig angriber. Holder en god fart her over en gang, mangler lidt nogle spilmuligheder. Godt spiller hende ud til Mia. Mia, der kigger op efter en god mulighed, finder egentlig en god position. Den går hele vejen gennem feltet til et spark, og den ryger lige akkurat forbi. Der er også offside, viser det sig bagefter. Viser lidt tænder, Vildbjerg her. Ja, det er jo ingen hemmelighed, at jeg selv er Odense Q-fan, men rigtig flot opspil af dem. Og en stor chance, må man sige, det kommer frem til. Nej, det er en med dig her. Går godt op og fortjekker Vildbjerg heroppe, når vi forsøger at sætte spillet op, eller Odense Q forsøger at sætte spillet op.
Så jeg vist afsløret mine normale farver. Altså, jeg er også lidt en skuelejren, men vi skal prøve at undgå at være for partiske, men det kan være svært. Her er det Sandra Jacobsen på vej afsted. Hun spiller efter Camille Ø til sparket, som tager spark, der går lige akkurat forbi den nærmeste hjørne. Der sker noget i begge ender. Masser af angrebsfodbold. Der er rigtig god fart på. Ikke så meget struktureret spil, men det havde vi måske heller ikke forventet af en kamp mellem Vildbjerg, som gerne vil køre nogle hurtige omstillinger og sætte noget afsted. Og et Odense Q-hold, som også godt ved, at hvis man skal fange et omstillingshold, så skal man nogen køre omstillinger imod dem igen. Vi sidder i vores lille kommentatorboks, hvor regnen inden kampstart har væltet ned, og vi er næsten bange for taget noget at falde ned her. Det er vist bare vand, der falder ned. Vi prøver at se, om vi ikke kan holde det kørende. Men kan I ikke høre, så er det ikke et teknisk problem, det er bare lidt vand, der er røget ud. Sandra Jacobsen volden her igen, driver den godt, spiller igen op Kømø, der bevæger sig meget ud i halvrum og siderum. Ligner en klar taktik. Henna går godt til baglinjen. Kan hun holde den inde? Det kan hun. Kan hun finde Nicoline Bæksted? Ui, den er bredet der engang. Sandra Jacobsen. Med spark over på stolpen. Nej. Det bygger op til en føring, synes jeg. Synes, de kommer tættere og tættere på, men Vildbjerg er altså farlig på de omstillinger. Mia er stadig igen. God bold ud på Alberts skytte. Kan hun nå den? Den når hun i fin stil. Laver Hansen ud for at forsvare. Det løser hun. Godt returarbejde ellers af Albert. Laura finder Fie Stenberg derinde. Og så er spørgsmålet, de vender den flot en gang til. Masser af plads til Isabel Wohle. Igen her den hurtige dybe bold op på Nina Skøt. Det er meget tydeligt, at begge hold gerne vil spille meget direkte. Det må vi sige. De vil gerne lægge den her gode aflevering i dybden. Ja, man kan sige, det er jo spændende at se, hvad de kan få ud af det, om de kan kreere chancer på det her. Indtil nu har det ikke rigtig været den der hurtige, direkte bold, der lige har skabt en chance. Men det er ikke meget spil til siden, der kommer fra nogle af holdene. Får vi et hjørnespark til Vildbjerg her. Godt hjørnespark kommer tæt ind under mål. Som bliver halv afværet og ikke helt mere. Sara Jacobsen helt inde på stregen. Lette appeller for noget derinde for Nina Skøt. Hvad det er, ved vi ikke lige helt i gang her igen. Sara sætter den langt i gang op på Camille Ø. Som desværre er kommet i en offside-position. Det var et mere farligt hjørnespark, end mine naver er gode til. Men godt taget derinde af Sara Jacobsen. Ja, som angriber, der skal man næsten appellere, når den er tæt på stregen. Det hun ikke er lige nu, der har styr på det derude. Og det skulle man gå ud fra. Det er sjældent, de ikke har styr på jobbet. Selvom det er en feje her, hvor der ikke er hjælpemidler i form af varme og alt andet, så er det jo hårdt arbejde, de stadig kører på. Her er det Sandra, der sidder efter Tænder. Tænder bliver væltet en gang her. Godt forsvarsspiller Malene Jærl. Lidt protester fra Odense Q-bænken over, jeg mener, der er et frispark over på Tænder Kamp. Og hvis vi lige skal knytte et par kommentarer til det her med tilskuere, så er det jo blevet åbnet op for tilskuere til fodbold, både herre- og damefodbold. Men der er en del krav, man skal leve op til som klub, så derfor
har vi ikke her i Marienlyst kunne være klar på det endnu. Man kan håbe på, at til onsdagens kamp, der vil der være mulighed for at lukke lidt tilskuere ind. Det er i hvert fald en klar ambition fra klubbernes side, at det er muligt at få tilskuere på lægterne allerede. Anfører for UTQ, Tina Kappel, var også inden kampen i et interview med UTQ. Både lidt ærgerlig over, at der ikke var mulighed for, at UTQ's normale fanklub kunne få lov til at være der, og man kunne høre slagsangene. Det mener hun i hvert fald gør en kæmpe stor forskel. Ja, har du noget at spille med Svaneklubben? Vi prøver igen. De på det røde Svaner. Faneklubben, ja. Mens de har været her. Ja, altså, de er jo helt unikke. Jeg har ikke set så mange andre faneklubber her for kvindelige klubberne. De har jo deres eget flag og en tromme, og som du siger, synger de nogle slagsange. Der er så det er jo rigtig fedt. Altid larm på tribunen, når det er. Her har vi en stor chance ude foran feltet til Troelsen samlet op igen her, anfører Mia Rødvig Olsen. Og sendt helt ud på Camilla Hjortsø. God udfordring her på Isabel O. Forsøger som med et spark. Vildbjerg stadig på bolden inde i UTQ's felt. Ikke rigtig nogen mulighed. Hun forsøger i stor stil at se, om hun kommer fri. Bolden ikke ude. Laura Hansen får afværget op på Sandra Jacobsen. Og så ender det hele med et Vildbjerg indkast. Ja, Vildbjerg, der har sat sig lidt på kampen nu her. De er i en god periode i hvert fald for at få sat lidt flere pasninger sammen og er stadig farlige. Nyt indkast til Vildbjerg. Skud, der var der Sandra Jacobsen, der får fat i den en gang. Se om hun kan finde Camilla Ø oppe i banen. Det kan hun desværre ikke. Ender det med et indkast en gang. 3 Vildbjerg-spillere, der er lidt omkring Camilla Ø, også på deres indkast højt. Er det et spiller, du tror, de har været ekstra ops på i forhold til dagens kamp? Det er svært at spå om, hvad modstanderen fokuserer på, men hun har jo tidligere vist sig at være rigtig farlig. Så det er jo klart, at man skal have lidt fokus på hende. Ja. Sasse Nielsen, der spiller bredt på Laura Hansen, der har god plads foran sig. Ikke så meget bevægelse for lige at kunne spille fremad, så hun vender klog og spiller tilbage. Sascha Nielsen, der prøver at finde Nicoline frem i banen, der ligger godt af på Laura Hansen. Så er plads igen. Camilla Ø i en god position. Kan vi finde hende? Det kan vi der måske. Ej, den bliver lige spids nok. Lige lidt UTQ-spil igen. Se om de kan forvente en periode, der bliver lidt til deres fordel, og Vildbjerg skal blive ved med at blive siddende på kampen her. Direkte bold igen op mod Nina Skødt. Sascha Munk, der holder hende væk, forsøger i hvert fald. Nina Skødt, det godt arbejde for fat i den. Søger spil ind. Isabel O. Halvklar og et spark her. Og den får overlæggeren. Den var lige ved at snyde sig, Jacobsen. Den var meget tæt på. Men heldigvis får hun til Q ramme sin overlæggeren. Ja, og Berthe Skøtte, der forsøger. De er trykket gevaldigt i øjeblikket. Prøver lidt for pris at få den væk. Ender også med at få den ud til et indkast. Vi har spillet omkring 17 minutter, og indtil videre vil jeg sige, at det har været en interessant kamp at se på. Gode chancer. Må vi se, om der snart kommer et mål. Det kunne være med til at åbne kampen lidt yderligere i hvert fald. Der sker masser af ting, og ligner der er stor nervøsitet. Det kan være, at det giver det ene hold lidt mere ro, hvis der kommer en scoring på målkontoen. Fint at få spillet ud til Sandra Jacobsen i en 1-1 situation her. Vender klogt, spiller tilbage igen til Isabel O. Her Sara Sundahl og masser af plads i den anden side. Det har vi svært ved at ramme. Vildbjergs høje pres gør en stor forskel på det. Her har hun plads igen, Sara. Kan vi få den flyttet? Hun forsøger i hvert fald på den. Går den hele vejen igennem. Lige knap. God bold op i kæderne. Og et forsøg for Alberte Skøtte på at spille
tilbage på Mia. Lykkes desværre ikke for Vildbjerg. Ikke helt af afstemt pres fra Vildbjerg. Jeg forsøger at se, at de kan vente den ud på Isabel O, men der mangler lidt en spiller til lige at få til lykkes. Godt vente. Tænder Kappel her en gang. Hun driver den. Nicoline Bækstedt er god bredt herovre. Forsøger svær pasning til. Lidt for spids aflevering. Lidt for spids en vinkel. Jeg er meget enig med dig i. Det er svært at score på de chancer. Lidt mere afvendende pres fra Odense Q, som ender med en lang bold, som bliver til et Vildbjerg indkast efter lidt indianerfodbold. Og vi kan også fortælle seerne senere i dag kl. 15, der møder AaB B93 i Aalborg. Og i morgen søndag kl. 14 spiller HB Køge hjemme mod BSF. Ja. Hvem tænker du kunne være de største chancer for at rykke op i kvindeligaen næste år? Nogle af holdene, der du synes, der er mere spændende? Man kan sige, ud fra første runde, der er det jo klart, at nu når Odense Q og HB Køge og AaB vandt, så gør det dem til lidt forhåndsfavoritter. Jeg vil også sige, at det var dem, der var favoritter på forhånd. Ja. HB Køge, der virkelig har opjusteret på kvindesiden. Blandt andet hentede Stina Lykke tidligere landsholdsvundmænd. Det er rigtigt, de fik Stina Lykke ind sådan lige sidste øjeblik her, inden vi kan starte op igen efter corona. Og derudover så har de vist fået et par spillere fra FC Nordsjælland med også, som skulle finde ud af at have mere spilletid måske. Ja, meget en med. Jeg kunne også godt være lidt bange for AaB, som også er opjusteret og også har mange dygtige spillere og tidligere ungdomslandsholdsspillere. Men når man kommer til både kvindeligaen og kvalrækken, så er der jo rigtig mange, der har været igennem DBU-systemerne på den ene eller anden måde, eller i større eller mindre grad. Men masser af dygtige spillere i hvert fald, når man kigger kampe her i kvindeligaen, men også i kvalrækken. Så sørg endelig for at følge med i de andre kampe, som Anna også nævnte for et øjeblik siden. Stor tilfredshed virker det til ude fra Rasmus Hansen ude på Vildbjerg-bænken, den unge træner, som har været i Vildbjerg i rigtig mange år efterhånden, fået lov til at rykke op og have med de ældste spillere at gøre efter nogle år i ungdomsrækkerne. Stor energi fra hans side i hvert fald, hvor Odense-bænken er mere stillestidende, men dog ikke stille. Altså, de hjælper også deres hold alt det, de kan fra siden. Det er aggressiv genpres fra Vildbjerg. Jagter og ender også med at få fat i bolden her engang. Den er skyldt, der prøver at smide den ind under Sara Sundahl. Og Fie, der spiller fra. Sandra med en dribling helt nede i eget hjørne. Som ender med, at vi får et indkast til Odense Q. Og Vildbjerg her, der prøver at holde høj pres. Det forsøger det her Kimmel Øl at få vendt godt af. Nicoline Bækstedt igen, meget, meget fri over modsat. Igen prøver vi den stejle version. Og det er måske forstyrret så meget, at hun ikke kan ramme det, hun sigter efter. Ender med et frispark til Odense Q og Kimmel Øl. Der er voldsomt meget plads over omkring Nicoline Bækstedt i store dele af kampen. Så nu er spørgsmålet, om Odense Q kan få ramt hende, eller om Vildbjerg måske lukker det af. Sætningen fra Sara Sundahl selv
Sascha Nielsen, Nicolien Bækstad her med en 1-mod-1 situation. Glider i den første, forsøger at spille på Fie Stenberg, men opsnappet. Og så smider Vildbjerg den væk umiddelbart efter. Vildbjergs hurtige lange bolde virker til at gøre det svært for UNCQ at få sat sig på spillet højt på Vildbjergs bane, når de forsøger at bruge det op. Rigtig tit, hvis det går galt, så kan de ikke nå at genpresse, og lynhurtigt bliver den sendt op på UNCQ's halvdel igen. Her har vi plads til Isabel O. Glider godt af på Johan Troelsen der, finder Camilla Ø i mellemrum. Camilla Ø forsøger at brede det ud, videre på Sara Sundahl, så er der Laura Hansen ude på højre bakken her, du har masser af plads. Gode situationer her, Laura Hansen, der prøver at lægge den ind, dropper den på stolpe, men Malene Nielsen får den afværet fint. Svært for vores position lige at se, hvad der sker her engang. Det ender med, at Sara Sundahl kan samle op på kanten af feltet. Tænna Kappel finder hun. Tænna smider den lige ind i fødderne på en Vildbjerg, der igen prøver den meget direkte vej, men ikke med den store succes i øjeblikket. Laura Hansen, der holder godt fat i den ind på Sara Sundahl. Så har vi plads i modsatte side igen. Det er over god bold fra Sascha Nielsen. Det virker til, at Vildbjerg har trukket lidt igen, og måske giver lidt initiativ til UNCQ, eller også så holder de bare bedre fast i den. I hvert fald får vi UNCQ på bolden lidt højere på banen nu. Ind på Sandra Jacobsen, der får spillet Camilla Ø fri i en god 1-1-situation. Hun spiller Sandra Jacobsen igen, der forsøger sig med en halv glidende takling, halv spark, som der ryger lige ved siden af mål. Hvad tænker du her, Anna, som tidligere spiller i... Ja, ikke tidligere, men stadig ikke spiller, men nuværende ja. Spiller. Men tidligere spiller for UNCQ's kvindelige hold også. Hvad tænker du, er det Vildbjerg, der trækker sig lidt nu, eller er det Odense, der har lidt mere selvtillid og tør lidt mere på bolden? Jeg tror, at oven på den rodestart, der var, så tror jeg, at UNCQ har fået lidt bedre fat, og det giver naturligt lidt tro på tingene og selvtillid. Meget enig her, Albert Skytte. Der bliver godt af. Forsøger man spids aflevering en gang. Og bliver klidet. Godt drejet af, der er skødt. Og det ender med et frispark. Der er et skub i ryggen. Fra Camilla Hjortsø på Sandra Jacobsen. Noget af det fodboldspillet har fået med efter den her coronapause er jo de fem udskiftninger, som kan bruges. Hvad tænker du om det, Anna? Er det noget, der kan komme til fordel for nogle af holdene, eller gør det ikke den store forskel for styrkeholdet mellem de to? Jeg kender ikke så meget til Vildbjergs bænk, men UNCQ har jo op til den her kamp lavet 5 ændringer, så de har jo en trup på 21 mand, hvor de 16 af dem, de er rigtig tætte. Så de kunne lige så vidt have startet inden dem, der sidder ude på bænken. Så der er meget at byde ind med der fra bænken, fra UNCQ-bænken. Hvem er det, vi har siddende på UNCQ-bænken? Kan du gøre os klogere på det? Vi har jo Julie Jensen, som startede inden sidste kamp. Det samme gør Leia Miri og Anna Frida og Melissa. Og Laura Vorsø startede sidste kamp på kassen. Og så har vi også Julia Hansen. Og jeg skal lige rette mig selv. Anna Frida startede ikke inden sidste kamp. Men ellers har der været 5 ændringer op til den her kamp. Og hvad tænker du, er det et udtryk for en utilfreds træner, eller er det som du siger, måske bare, at der er så mange spillere, der ligger på rimeligt samme niveau, at det er derfor, man skifter? Det er jo dels det her med, at spillerne næsten er lige gode. Også det her med, at vi har 5 kampe, der er en midtugekamp, der venter. Jeg tror også, man har lidt i baghovedet, at det er et tæt kampprogram. Og man vil ikke så gerne have trætte spillere, som prøver at veksle lidt og holde alle friske. Det tror jeg, du er ret i.
Der er, det ligner, at der er sket et eller andet her med, med Sara Jacobsen i forbindelse med frisparket på hende før. Så lige lidt behandling på banen til hende. Mens vi, vi har behandling til Sara Jacobsen, så kan vi fortælle, at på Vildbjergs bænk, der sidder Nanna Sofie Kumar Bjerre og Vilja Pedersen, som lige er vendt tilbage fra, fra Kolding Q, hvor hun desværre ikke fik så meget spilletid, men, men en utrolig, utrolig farlig, farlig kant eller angriber. Blandt andet har hun scoret 10 mål på, på 10 U19-landskampe. Det er ikke bare sådan lige at score mål, der har jeg hørt rygter om. Så imponerende er sådan en spiller sidde på bænken. Spørgsmål, om hun kan komme ind og gøre en forskel på et tidspunkt. Så har de Julie von der Lind, som startede inde i den sidste kamp, og de har også Christine Roland Lykke, også en dygtig angriber, som også har scoret mange mål på U16 og U17-landsholdet. Helt utroligt har hun et målgennemsnit på over 1, så i 8 kampe, landskampe scorede hun 11 mål. Meget, meget imponerende. Det er fantastisk. Ja, det er stærkt. Et run, ja. Og så sidder der derudover Andrea Hauge og Thea Christine Juhl, og så reservemålmand Trine Gauer på Vildbjergs bænk. Så lidt kvalitet til alle pladser, men man synes specielt, at Vildbjerg har mange dygtige offensive kort, som vil kunne skabe problemer. Så Odense Q-forsvaret skal nok ikke blive for afslappet, heller ikke selvom der skulle komme en føring. Der er helt sikkert nogle spillere med X-faktor, der kan komme ind og gøre en forskel. Her et Vildbjerg-hjørnespark. Inden vi snart runder den første halve time af dagens kamp, stadigvæk 0-0. Men med flere store chancer til begge hold. Bevægelse ud for eventuelt at lave et kort hjørnespark. Det bliver ikke til en god. Godt hjørnespark igen. Som Malene ligner det. Herre Nielsen kommer først på, men ryger lige forbi. Kort i gang igen til Sascha Munk. Ja, jeg tror, det var Tina Kappel, der fik presset hende lidt. Det kunne det godt ligne. Så det ikke blev en helt fri hætter. Utrolig vigtigt, at Tina, som også er en stor kvalitet offensivt, når det også der er hjørnespark, at hun også er med nede og redder os, når det er på de defensive. Sara forsøger med en direkte bold, men Sofie Kapp Vildbjerg går flot ind og bryder den. Stor ro forsøger hun igen med den lidt direkte bold. Alvarez Skøbe og Mia Rødvig, der lige vil samle anden bolden op. Det er i stedet for Johanne Troelsen, der får den. Spiller godt bredt ud til Camilla Hjortsø. Forsøger med et flat indlæg, som Sascha Munk hun afviser fint. Og i forhold til de her 5 indskiftningsmuligheder, så er det jo også interessant at se, hvilken indskiftningstaktik trænerne vælger. Om de vælger at skifte tidligt. Nu så vi i sidste kamp, hvor Odense Q spillede, der skiftede med en 3 omkring de 60 minutters spillet. Og det er jo også en mulighed. Altså, det hjælper altid. Det hjælper ofte at få friske ben på banen. Det gør det helt sikkert. Og specielt efter sådan en lang pause, som corona har bidraget til, så er det måske endnu mere tydeligt, at når vi rammer en 60-70 minutter, så er der noget færre kraft at have et godt indlæg. Helt fri, Mia Olsen over på bagerste stolpe. Hun får for fin rum at løbe i herovre. Ja, Vildbjerg, der holder trykket lidt. Spændende at se, om Odense Q kan få presset den frem igen. Her er roligt igen. Vildbjerg holder mange fremme. Kommer ikke så hurtigt ned for at være spilbar, men alligevel finder vi godt fast. Just der prøver at spille dybt. Så er Jarpsen spiller langt. Skal vi løbe for at komme først på. Sådan er Kappel, der går videre i presset. Kan hun jagte hele vejen op. Hun går hele vejen igennem op på Vildbjergs målmand. Så spiller godt fra. Det må vi bare sige. Imponerende god aflevering en gang. Så smider vi desværre Vildbjerg bolden væk kort efter. Rolig målmandsspil. Ja, det kan man næsten ikke klandre hende for ikke at kunne stå for. Jeg synes, der er noget interessant ved den måde, Vildbjerg prøver at spille offensiv fodbold med den meget, meget offensive højreback i,
i Hjortsø. Men jeg synes også, det giver et stort rum ofte til Togen til Hus højre kant. Det er jo lige en Bæksted herovre. Spørgsmålet er, om de kan få ramt hende. Ja, det skal de jo se, om de ikke kan udnytte. Indkast igen, hans Isabel O. Søger at tage det hurtigt. Vil være rimelig tæt. Kaster op til Camille Ø, der forsøger at lave et pres heroppe. Direkte bold igen. Så Vildbjerg ender på anden bolden. Synes de virker skarpere på de her anden bolde i øjeblikket, Vildbjerg. Så får de succes med deres spillestil, når ikke Odense Q er mere klar på dem. Indkast til Skødt. Sandra Jakobsen prøver at sparke væk. Bliver kun halvt. Isabel O, der ender med at må give et indkast igen. Efter en direkte og hæsblæste start, så er tempoet faldet en smule i kampen, synes jeg. Er det træthed, der rammer her efter snart 35 minutter, eller hvad tænker du, Anna? Jeg vil sige, at der var så god tempo på det første kvarter, at jeg vil tro, at det er lidt træthed. Den bølger jo rigtig meget frem og tilbage, og det koster selvfølgelig også i banken. Det er klart. Der er ikke uendelige kræfter i kroppen, desværre. Ellers så fik vi nogle helt andre fodboldkampe. Men det har også charmen, at det kan blive afgjort på træthed. Og det er en gang, hvor koncentrationen måske glipper. Tænder, der forsøger at holde fast her, bliver holdt godt fejlvendt. Men løser det vel flot til sidst. Så jeg ser, om vi kan finde Camilla Ø. Finder hende der. Mia kommer godt på en gang, og så er det Katrine Simrav, der forsøger at spille frem, men den bliver blokeret. Ja, det er tydeligt at se, når Odense Q-spilleren bliver ret vendt. Så prøver de, se om de kan finde Camilla Ø i dybden, men det virker som om, at Vildbjerg-forsvaret har godt styr på hende indtil videre. Ja, et frispark, og det ligner en lille henstilling til Emma Just. Men ikke noget mere alvorligt end det. Sascha Munk med en god aflevering over til Laura Hansen, som tager den fint ned. Har Nicoline lige op ad linjen heroppe en gang. Glider fint ind foran Mia Rødby Olsen en gang her. Fortsiden bolden spiller hun Nicoline Bæksted. Fri ude siden. Nicoline går helt til baglinjen og chipper den, men lige ved en løs bold fra Katrine Tisgaard. Så har vi en alternativ nyhedsstilling her. Det må vi kalde det. Det lykkedes fint her. Fie Stenberg, der prøver at finde Nicoline Bæksted igen. Det ligner, de lige nu har fundet hende over med god plads. Gennem en god 1-1-situation her for Nicoline, der driver den ind. Prøver at spille bag om og ned på Kinderø. Lykkes ikke. Odense Q fast holder højt. Laura, der prøver at finde Tænder Kappel holder fast i den. Holder den inde. Prøver at droppe den over på Sander Jarp på bæreste. En svær afslutning, hun skal prøve sig med. Som heller ikke lykkes. Isabel O prøver at gå op en gang, får fat i den der skyts. Forsøger på en udfordring. Camilla okay, lige afrettet kan holde fast i den. Det virker ikke til, at skuespillerne på samme måde nu kan ramme Camilla Ø, som de kunne i starten af kampen. Ja, der mangler lidt skarphed i den sidste aflevering her. Som vi så fra Nicoline Bæksted, og nu her Sandra Jacobsen. Lidt indianerfodbold igen. Og så har Sundahl fået den på jorden en gang. Nicoline prøver at spille. Lykkes ikke helt, men nej. Mange nærkampe på midten lige i øjeblikket her engang. Sandra Jacobsen jagter efter Emma Just. Indlæg, der kommer lige på kanten af felt. Laura Hansen har fint styr på den. Der mangler nogle muligheder frem i banen, så skal hun selv gøre det. Berle Skytter jagter. Men roligt er Laura Hansen flot gået af hende. Masser af plads til Sara Sundahl. Tænder lægger igen. Godt løb der. Den ryger flot henover. Tænder alene igennem. Godt taget med. Godt kom tilbage med Lene. Tænder der prøver igen. Kan hun blive fri? Nej, lige knap. Godt forsvarsspil. Det er rigtig godt tilbageløb af Vildbjerg. Nicoline Bæksted her. Går ind 1-1 igen. Der får spillet på kanten af feltet, hvor Sandra får fat. Sara Sundahl og prøver. Kan hun spille bredt? Det kan hun lige præcis. Laura Hansen over. Så er der masser af plads til Sandra Jacobsen over på bagerste stolpe. Så er det vist ved at være slut. Forsøger med et overtal på siden en gang.
der. Kan vi nu få fat i den der? Laura Hansen får fat lige foran næsen på Alberte Skytte. Spiller fint fra. Sasse Nielsen bolden. Ja, god periode her for UNTQ, der får sat lidt spil sammen og holdt boldbesiddelsen højt. Der er plads ud på venstre kanten til Sandra Jacobsen, der tager den med ind i banen. UNTQ har masser af spillere med i feltet, men Sandra vælger den direkte vej. De er kommet den 37 minutter hen i første halvleg, og det står stadig 0-0. Der har været specielt start af kampen, har der været masser af gode chancer til begge hold. Så har Vildbjerg haft sine perioder, hvor de sidder på bolden mest, og nu har UTK lidt fat og får lidt chancer, så det går langsomt fremad. Fie spiller fint fra, ud til Isabel O. Plads til Sandra Jacobsen igen. Igen et stort område til at udfordre en, og det er altså en af de spidskompetencer. Lykkes det her, hun går i hvert fald ned og ser, om hun ikke kan sikre, at det ikke bare bliver en Vildbjerg-bold. Godt taget ned af Isabel O. Tror det er det, de kalder for en Team UNTQ signatur-tæmning. Lige den der i opspringet. Den lykkes rimelig godt på en svær situation. Vi har Sandra Jacobsen liggende i feltet for UNTQ. Vildbjerg angriber ufortrøden heroppe i den anden ende. Det er selvfølgelig også, at dommerne skal stoppe det. Der er simpelthen straffespark til Vildbjerg. Sascha Nielsen, der lige forkantet Alberte Skytte så meget, at dommeren takserer det til et straffespark. Det ligner, det er Nina Skøt, der går ned og tager bolden. God kort ja, altså til. En rigtig god udfordring for Alberte Skytte, der ellers var alene mod 3-4 UNTQ-spillere. Ja, i hvert fald en situation med tre mænd, der jagtede hende, så spørgsmålet er, om man kunne få hende ned i fart. Men hun er dygtig og er rigtig god til lige præcis det der. Det bliver i stedet for Sofie Kamp, midterforsvaren fra Vildbjerg, der skal tage sig af det spark. Sofie Kamp, der også har tidligere været omkring nogle ungdomslandshold. I hvert fald på U16 har hun været med. Dygtig spiller, god fysik. Nu er spørgsmålet, om hun er så koldblodig, at hun kan sparke bolden i mål her på et straffespark og give Vildbjerg en føring. Og grunden til, at det ikke er taget endnu, det er, at vi venter på Sandra Jacobsen forlader banen. I modsatte ende af banen med UNTQ's fysioterapeut. Sofie Kamp midt for Sara har før haft gode redninger på straffespark. Der, det er lige ved, hun kan få fat igen. Sætter den lige midt i målet. Ikke en stor udfald fra Sara, men desværre hårdt nok til, at den går ind fra UNTQ. Og det betyder, at Vildbjerg er nu foran 1-0 med 4,5 minutter igen, inden dommeren nok fløjter til halvleg. Som tidligere spiller, hvordan er det at indkassere mål sådan lige kort før pausen her? Det er rigtig hårdt. Det er virkelig nu, de skal vise, at de kan stå distancen. Det er jo lidt mavepuster at få inden pausen. Men selvfølgelig, der er tid nu inden halvlegen til at få rettet op på det. God tur her er Nicoline Bæksted. Nicoline Bæksted, der forsøger, ja. Dommeren, der ikke vil, eller mener, at der er en fordel, da Nicoline kommer afsted, men selvfølgelig ikke tager den tilbage, når afleveringen falder, og vi ikke forsøger at løbe på den. Jeg mener, det er en dobbelt fordel, så den får de ikke Odense Q. Og over ved Odense Q-bænken, der ligner det, at Sandra Jacobsen er skadet, så Melissa er ved at gøre sig klar. Det tegner på en udskiftning. De har jo kun de her tre stop i forhold til at skifte ud, så de må ikke lave flere stop end de tre. Halvlejen tæller ikke som stop. Hvad tænker du, Bo Sundahl gør her? Tror han ser, om han ikke kan holde den med 10 mand frem til pausen, og så skifter i pausen og undgår at bruge et stop?
Jamen, jeg tror, det er et spørgsmål, om Sandra kan gå ind og kæmpe sig til det de sidste par minutter. Det virker det ikke som om. Det virker til, at Sandra hun nok ikke skal mere i spil i dag. Vildbjerg havde et hjørnespark, men igen ind efter Marial. Troelsen, der forsøger at fremme. Camilla Ø samler op her foran, men hun er meget alene. Hun prøver alligevel med en udfordring gang, så er spørgsmålet der. Kan hun finde Sara Sundahl? Oh, men 1-1. Nej, får hun lige ikke fat i. Fint forsvarspil her rode. Sascha Nielsen, der går afsted. Vi er stadigvæk tre højt. Ikke ret mange dybdeløb for boldholdet engang her. Så Camilla Ø, der får en god bold fra Nicoline Bæksted. Hun er lige fri nok. Kan hun komme til spark? Det kan hun, men lige akkurat forbi. Vi er lige generet i skudøjeblikket også af heroisk Malene Jær Nielsen, som kommer godt ned endnu en gang. Det bliver til en udskiftning af Sandra Jakobsen, som vi snakkede om, og det er lige præcis Melissa Salisevic, der kommer ind i stedet for. Hun ligner en at ryge ind på direkte på Sandras plads på venstre kant. Ja, lidt samme type spiller. Spiller rigtig dygtig teknisk også, ligesom Sandra. Og det har jo vist sig at være masser af plads til at udfordre over på venstre kanten, så må ikke vi komme til at se det fra Melissa også. Det er spændende at se, om jeg kan gøre en gang. Der hurtigt taget indkast til Melissa, der med det samme er i gang. Hun sætter sin første mand. Øj, der er simpelthen trøjeriv. Det må koste et gule kort. Det gør det også til Johanna Troelsen. Så to spillere med gule kort fra Vildbjerg. To centrale midtbanespillere med gule kort, ja. Det kan godt vise at blive farligt på et tidspunkt. Gør nok også, at en af de to kunne finde på at være kandidat til at blive taget ud på et tidspunkt. Fordi det er ikke et sjovt sted og ikke må lave frispark. Sara Sundahl med et frispark, der kommer ind. Igen kommer Katrine Hisgaard bare flot ud og piller den ned. Rigtig sikkert målmandsspil her. Trine Thiesgaard derude er en rigtig fodboldfamilie, faktisk fodboldmålmandfamilie. Storsøsteren tror jeg det er. Ah, lille søster måske, jeg kan faktisk ikke huske det. I hvert fald er det en søster, som er oppe i Jørgen og med omkring deres hold. Ja. Så der må være gode målmandsklinger i den familie. Ja, det må man sige. Camille Øge forsøger her med en udfordring. Og det er Hjortsø Camilla, der får lov til at lave et frispark. Jeg synes, det virker til, at UNCQ ikke bare at kaste håndklæde i ringen. De forsøger at se, om de kan få noget med her efter, eller inden halvlejen. Ja, de sender rigtig mange med frem. Rigtig mange med frem og har et par sparker på kanten af feltet nok også. Spørgsmålet er, om det kan blive til en scoring. De skal undgå at få den for tæt på Thiesgaard. Det har hun altså pillet ned de andre gange. Så igen, et par farlige folk til at hætte derinde. Den kommer igen tæt på Thiesgaard, men hun får lige afværet halv dengang. Så har vi en 1-1 her. Nicoline får sat Thiesgaard, dropper ind over. Og nej, det er forbi venner og fjender. Ingen der rammer den på målstregen. Og det ender simpelthen med, at det lige før det kan blive til Vildbjerg. Det bliver simpelthen til en... Nej, dog ikke. Tæt på Vildbjerg boldbesiddelse. Indkast Odense Q. Her, hvor vi er et halvt minut inde i overtiden. Ja, imponerende målmandsspil, vi så fra Vildbjerg. En vigtig hånd, hun lige får på bolden. Ja, jeg må sige. Og så slipper hun med skrækken, da hun bliver fanget lidt på mellemhånd. Men modet, det fejler ikke noget. Hun tør gå ind og se, om hun gør noget. Sascha Nielsen i en svær aktion. Sara Sundahl, der får et lille frispark bagefter til store protester fra Vildbjerg-bænken. Kan man egentlig godt forstå. De var måske rimelig gode af, men det er klart, at Sascha Nielsen får en fordel af at holde Albert Skytte, tror jeg det er, tilbage på den anden. Sascha Munk forsøger med en lang bold, men den bliver for lang og løber ud til et målspark. Spørgsmålet er, om det er ved at være tid for dommeren, han fløjter af. Det ligner et par minutters overtid, der er kommet her på første halvleg. Ja, det var jo lidt i forbindelse med straffesparket, hvor Sandra Jakobsen lige skulle ud, inden det kunne tages. Men må ikke det er lige op over? Bedste stil, så kunne han finde på at fløjte her, når det lange målspark kommer.
Det har vi vist set gang eller to. Ja, nej, han giver slov lidt nu. Lina Skødt, der lige afrettet misser den. Laura Hansen, der forsøger at hætte væk. Så Sundahl, der holder godt fast, men hårdt jagtet af Lina Skødt. Isabel O, der prøver at lægge den frem på Camilla Ø. Løser ikke med. Malene igen. Stor ro spiller tilbage til målmanden. Og dommeren fløjter til halvleg for de to hold. 1-0 til Vildbjerg her ved halvleg i en kamp, der budt på en masse chancer indtil nu. Godt fodboldspil til tider. Lidt indianerbold, faktisk lidt det hele. Og med masser af drama. Vi glæder os til at tage imod jer til anden halvleg igen. Vi er tilbage igen her, hvor det lige blæser en smule op. Men ellers så er vejret stadigvæk rigtig fint til at spille fodbold i. Vi skal snart i gang med anden halvleg. Og du fandt en udskiftning fra Odense Q. Hvem var det? Ja, Fie Stenberg er gået ud fra 8'er-positionen, og Emilie Leimiri er kommet ind. Og Leimiri er gået ind i stedet for jer. Vildbjerg, så vidt vi lige kan se, har ikke gjort de store ændringer her engang. Så de må være godt tilfredse med, hvad de har set i første halvleg. Leimiri holdt bolden op til Melissa, der kom ind lige i en halvlejen her. Hun driver den godt med. Prøver at finde Camilla Ø, men det lykkes ikke helt desværre. Igen forsøg på den meget direkte bold her engang. Jævn succes. Den får Sasha Munk fint og drejet væk. Der er Mia her, der prøver at holde fast. Ja, spændende at se, om Mia kan gøre forskel. Nu er det jo tilbage til den midtbanekonstellation, de startede med i B93. Ja. Så stor energi på Emilia Ivie, som jeg selv har haft, for at træne en gang. Hvis først hun rammer dagen, så er der simpelthen så meget tempo på hende en gang. God berøring her. Tænder Kappel vælger at spille helt over på Laura Hansen. Det er jo lige med god bevægelse tilbage hende. Hansen, der har halvfat her en gang, udfordrer ind i banen, finder Camilla Ø, der forsøger med et langt skud, som går lige ved siden af mål en gang. Spændende start. Ligner de ud på en anden måde. Hvad tænker du, Anna? Du har indgående kendskab til Odense Q-truppen. Hvad tænker du, Bo Sundahl han har sagt til sine spillere her i halvlejen? Jamen, ligesom vi har snakket om flere gange, så har der jo været meget pas på kanterne, og jeg tror også, det er det, han har fokus på, at kanterne de skal virkelig ind og udfordre en mod en. Jeg ser, at Nicoline Bæksted har haft masser af plads langs højrekanten. Ja, det kan også være, at der kommer til at være mere... Der er chancer for, at bakkerne kan komme i overlap, så de kan få skabt et overtal ude på siderne. Men altså et UNTQ-hold, der skal ud og presse på, ud og vise. Her Camilla Øder får den i feltet. Kan ikke helt komme fri til spark, eller spille tilbage til Emilia Amiri. Spiller bredt på Isabel. Spiller ind på Melissa en gang og prøver at bande det. Her så bliver det sådan lidt halt. Melissa, der er måske hånd på. Der er dømt et frispark på kanten af feltet. God start her fra Odense, de har kommet ud med en rigtig god energi, tro på tingene. Det må vi sige her en gang. Hvem kommer til at tage sådan et frispark her? Og hvad tænker vi, bliver det direkte på mål, eller bliver det en bold indover? Hvis jeg kender Sarah Sundahl ret, så har hun lyst her at sparke på mål. Jeg vil sige, den ligger rigtig godt til højrebenet der, og det lange hjørne. Hun har jo rigtig godt spark. Det bliver... Den er lige på kanten til, hvad man skal gøre. Det er spændende at se. Man skulle investere med mange op i feltet, til at se, om de kan samle en potentiel anden bold op. Sara prøver selv lige over det korte hjørne. Svære. God fejl også på frisparket, men ikke lige den sidste fornødende kvalitet, der gør, at den går ind. God start her fra Odense Q. Spørgsmålet er, om de kan holde fast. Rode ser en lang bold op, som bliver... Brudt halvt. Leimiri, der får taklet sig lidt igennem. Søg Hanne. Det bliver spændende at se, om Vildbjerg bliver ved med at lave det høje pres, eller om de ser sig tilfredse med den her 1-0-føring og falder lidt ned. Med kvaliteten, de har i så højt et eller så direkte et spil, som de kan, så vil det være spændende, hvis de bliver stående nede for Vildbjerg i hvert fald. Det vil give gode muligheder, men det er selvfølgelig farligt.
hvis man falder for langt tilbage, så må ikke de stadig holder lidt pres på bolden. Igen ser vi målmanden Katrine Thiesgaard, som bare piller efterhånden alt, hvad vi smider ind i feltet ind til. Imponerende af hende. Vildbjerg, en uprovokeret fejl her engang. Så træder hun ind foran der. Kuhlmann som dommer måske vælger at påtale, men det vælger han ikke. Laura Hansen, der får en tackling, får et frispark. Vildbjerg, der tidligt i anden halvleg begynder at lave de små, velkendte fodboldtricks for at trække lidt tid. Det ligner, de er tilfredse med deres 1-0-føring i hvert fald, og vil prøve at gøre kampen så langt som muligt. God bold af Sascha Munk, der spiller op på ISBO. Holder farten, der kommer pres på en gang. Melissa her i en ene situation. Kommer fri af Sidiri Mustad ind til Leimiri. Og hvad gør hun? Hun prøver med et spark, som ikke lykkes fuldt. Det er i hvert fald blokeret i kamp. Nej, den bliver lidt halt. Jeg havde kortvarig flashback til en Gotha Cup-finale, hvor hun lavede et mål på nogenlunde samme sted, som hun smed flot ind. Men det var desværre ikke lige i dag, det var gemt til. Vi kan jo håbe, hun får chancen igen. Det ser godt venstre ben på hende. Det gør der helt sikkert. Camilla Øe, der er trådt helt ud en gang. For at have Vildbjerg, der sparker væk mest muligt nu her, når de får chancen. Ja, det er som du siger meget tidligt at begynde at parere boldene væk. Det kan det blive i hvert fald, men de prøvede jo egentlig rigtig meget først der også at spille meget direkte lige efter erobring. Spørgsmålet er, om de holder fast i det, og så måske bare lidt mere presset. Måske er det nervøsitet, der også rammer på et tidspunkt. Godt arbejde her. Langmire, der går helt ind på Nina Skjødt. Isabel O, der spiller op. Godt taget ned her engang. Berthe Skjødt, der jagter Sascha Munk ned i Undskhus. Inde i hjørne, tilbage på Sarah Jacobsen, der sparker langt. Op til Mille Ø, som får snittet halvt. Det var ellers en 3-mod-3-situation højt, hvis Camilla Ø kunne tage den til sig. Men ikke meget hjælp, hun får fra sine holdkammerater til lige at vælge den rigtige løsning der. God aflevering her. Lige har jeg kommet ud til, ligger min Bæksted her med godt drive med bolden. Kan hun komme forbi, sin jeg er modstander. Øj, der er simpelthen straffespark til Odense Q. God udfordring af Nico. Så vidt jeg ved, er det også været en af fokuspunkterne i løbet af ugen, at kunne komme ind i feltet og se, om vi kunne spille chancerne større. Ja, jeg er meget spændt på at se, hvem der skal tage den her. Det Camilla Øe viser det sig. Det er ligner Camilla Øe, men så måske alligevel. Det kan også være, at de ikke helt bliver enige om, hvem der skal. Lidt tvivl for dommeren om, hvem der skal sparke. Det kunne også godt have været tænder, som stod cirka samme tid som Camilla Øe. Men Camilla venter egentlig bare at fortælle dommeren, hun venter lige på målmanden at bakke tilbage. Masse brok omkring boldens placering på straffesparkspladsen. Camilla Øe, der går til bolden og sætter den helt ned i hjørnet, ellers godt komme ud. Det er helt sikkert at sætte ind der, Camilla. Så er vi på 1-1, og med al spændingen tilbage i kampen. Så kan vi prøve at vente om igen. Hvad betyder det så for sådan et hold som på Vildbjerg nu, hvor man er gået til halvleg med en føring, og synes, man havde styr på kampen, og så efter 6-7 minutter i anden halvleg, så er man pludselig tilbage på status quo og 1-1. Jamen, jeg synes, det startede lidt nervøst ud, så det gør det ikke bedre, at der kommer en udligning her. Lang bold op en gang, Nina Skjødt, der får en chance. Hun tager langt skud. Sådan ryger lige over det lange hjørne. Kunne man ikke godt drømme om, at Odense Q var lidt mere også, fordi der i gang sætter, nu gjorde det samme på den første. Vi ved, vi spiller direkte. Skulle man så ikke vinde sådan en anden bold omkring det eller den første bold? Jo, helt enig. De står lidt på hælene og kigger. Der skal de altså være klar. Igen her med masser af plads ude på Melissa i den her side nærmest kameraet. God vending for hende, og lige en god tål, der kommer på fra Johanna Troelsen der. Alene igen. Rolig bold. Hun spiller simpelthen så meget sikkerhed nede bagi. Det er imponerende at se på. God boldspil op af Sofie Kamp.
Sara Jacobsen vinker den ude i målet. Det ender med et målspark. Ja, spændende at se, om der er nogle af holdene, der ser sig tilfredse med et point, eller om begge hold vil jagte alle tre. Må ikke, at de jagter alle tre point. Man har vel reelt altid alt at vinde i sådan en kvalifikationsrække, kan man sige. Odense og PSF, de to nedrykker, er vel dem, der kan tabe mest ved ikke at rykke op igen. Men alle de andre har vel alt at vinde, som Monique Vildbjerg jagter videre efter det. Og det skulle da være mærkeligt, hvis Odense Q ikke også prøvede at få sejren hed hjem. Som du sagde inden, eller i starten af første halvleg, så er det jo kun 5 kampe. Så det er ikke mange chancer for at fejle, man har. Hvis man gør sig forhåbninger om at rykke op. Nej, lige præcis. Hvis nu Vildbjerg går herfra med 0 point, så ser det jo allerede svært ud. Så er jeg også op. Lamir i en god position. Ja, vi er lidt halvgangsen. Lamir, der på en eller anden måde holder fast i den. Hun har Melissa med herude. God bold ned over bagkæden. Melissa har en god fart her. Over for Hjortsø. En mod en situation igen. Stort område bagved. Kan hun sætte hende der engang? Ja, jo, det går måske alligevel. Godt forsvarsspil. Ja. Hjortsø, der også har klaret både at være et meget offensivt højreback, men også kommet ned og lægge sine defensive områder. God aflevering der, men lige en offside. Ja. 10 minutter har Leimir fået lov til at være banen med Lisa egentlig også. Hvad synes du om deres indhop? Kan man se nogen forskel i Odense måde at spille på med dem på banen nu? Det er svært at sige. Jeg ved ikke, om det er det, der har gjort forskellen i forhold til, at UNTQ har reduceret, men de kommer i hvert fald ind med noget friskhed og ny energi. Friske ben, ja. Det kan jo sagtens gøre en forskel. Helt sikkert på gode positioner også at komme ind med friske ben. En højre bak for Vildbjerg, der i den grad skal tage nogle lange ture, både frem og tilbage. Så hun kan få det hårdt med en helt ny spiller på banen her engang. Her har vi igen Melissa og Isabel O, der går i et godt overlap. Der, godt spil, god timing i den. Kan Isabel smide ind med venstrebenet? Den kommer ikke helt igennem og ender med at ryge ud til et Odense Q indkast. Ja, vi skal beklage, at der i første halvleg var lidt problemer med kvaliteten af streamet. Vi håber, at det er blevet væsentligt bedre. Teknikker Claus, i hvert fald har man hårdt på at få det til at lykkes, så vi håber på, at det bliver fantastisk, når I kan få lov til at være herude til en stadig spændende fodboldkamp. Her har vi Nicoline igen, 1-1. Ja, en kort forsvarsarbejde og ender med et hjørnespark. Vildbjergspillerne prøver at gejle Cecilie Rode op efter en 1-1 situation her engang. Kort, hurtigt hjørnespark. Sara Sundahl, der har en chance. Kan hun lægge den ind? God bold ind. Ja, en godt afværet. Lamir her skal have en chance på venstreskøjten. Det ender med et spark, som ikke bliver til den store fare, men heller ikke skaber en omstilling. Vi skal have en udskiftning for Vildbjerg. Det er med nummer 17, Albertes Skytte, der går ud. Som den ene. Det ligner, at der er to, der skal ud. Men nummer 7, der også går ud. Det er Kenneth Hjortsø herude engang. Og når vi lige har en ryg til, så er vi også stærke på, hvem der kommer på banen i stedet for. Det bliver Julie Lind, der kommer ind på højre bakken med nummer 8. Ja, som vi lige havde snakket om, så havde hun haft mange løb. Målscorer, det var Camilla Ø, der sparkede den første ind. Undskyld, jeg afbryder dig. Ja, jeg fortsætter bare, som vi havde snakket om, så havde højre bakken haft rigtig mange forløb frem og tilbage i banen, så hun var forståeligt nok træt. Og derfor en indskiftning fra Vildbjerg. Nummer 3 kommer ind i angrebet af kanten, hvad vi skal kalde det efterhånden. Det er Vilja Dahl Pedersen, som er kommet til fra Kolding. En dygtig offensiv spiller.
Og det er simpelthen den nyindskiftede Julie Lind, der får et gult kort. Det var meget, meget hurtigt. Men igen, hun er meget, meget pågående med Melissa Hover og skaber store problemer. Så spændende at se, om den nyindskiftede kan holde styr på hende. Lidt en ny type angriber, de skal være også på nu. Odense Q her. Vilja er utrolig farlig og sidder et godt spark. Som vi snakkede om tidligere, ikke 10 kampe og 10 mål på U19-landsholdet, så kan man noget. Det er der absolut ingen tvivl om. Så spændende at se, hvordan hun kommer ind, om hun kan sætte sit aftryk på kampen. Her har vi et frispark, som næsten lige er et hjørnespark, der er lidt kortere. Så er Sundahl på at hive ind, og hun sparker direkte på mål. Simpelthen til en 2-1-føring til Odense Q. Det er lettelsens suk fra Sara Sundahl. Fantastisk scoring helt op under første stolpe, hvor der endda står en spiller inde. Ja, det virker som om Lundvand med forventet indlæg. Det er jo ikke klar på et rigtig spark. Kom om. Rigtig godt sparket af Sara Sundahl. Det er set med sådan de lidt positive øjne og ikke med nogle skuebriller, så skal jeg være at sige, jeg synes, det er ærgerligt for målmanden Katrine Tisgaard. Jeg synes, hun har spillet en fantastisk god kamp ellers og været en sikker skanse. Nu er der to mål gået ind på hende her på første kvarter og anden halvleg. Det tager selvfølgelig altid lidt glæde og koncentration fra en målmand. Det er det, man skal holde sig fra og lukke mål ind. Indkast der, kaste langt op. Melissa, der holder godt fast i igen. Mange små frispark, ved jeg ikke, men mange små kontakter ved hende, når hun har bolden. Hun er ikke så sjov at arbejde for. Eller med. For de kære viljeforsvar her engang. Melissa, kan hun holde fast i den? Hun har fast i den. Lidt på en tænds måde, så er der plads. Kan hun holde fast stadigvæk? Der, så vi tænder kampen med. Kan vi helt over modsat. Der ligger Nicoline Bæksted. God bold, som lige afrater den over Nicoline. Og ellers holder bredden rigtig godt længe, men det bliver måske lige afrettet en smule, så det ikke helt kan lykkes. Og der er også et par spillere ved Odense Q-bænken, der er ved at gøre sig klar. Julia Hansen og Julie Jensen er i hvert fald hoppet i kamptøjet og ser ud til at skulle ind om et kort øjeblik. Vi forventer et par udskiftninger fra Odense Q. Vildbjerg kan vi stadig ikke se noget helt konkret fra endnu. Men det kan være, at de lige skal tykke på, hvad ideen er nu, efter at være foran 1-0 og nu være nede 2-1. Men her et godt Vildbjerg angreb. Sascha Munk, der afværger en gang. Så har vi Tanner Kappel med, ligesom med masser af plads, men hun er svær at få spillet her en gang. Tanner Kappel holder fint fast, spiller næsten klogt fra. Lige fået på Just her en gang. Just hun når ikke forbi Sascha Nielsen denne gang. Igen masser af plads på Melissa, hvis man kigger hurtigt frem i banen. Det er altså en central midtbanespiller, der skal ind eller ud og hente Odense Q's venstrekant hver eneste gang. Og det er altså hårdt arbejde, hvis man skal have det til at lykkes. Så vidt jeg husker, Anna, så har du haft en trænerkarriere stadig i den spæde begyndelse, fordi du stadig ikke spiller selvfølgelig. Hvad vil du sige, hvis det var dit hold, Lue Vildbjerg her, som er kommet ned 2-1 efter en føring ved halvleg? Ja, det bliver spændende at se, hvordan den unge træner takler det. Det handler om at få en masse tro på det i spillerne. Virkelig stå derude på sidelinjen og sige en masse ting, der kan få humøret lidt op. Det virker som om, der er nogle af Vildbjerg-spillerne, der hænger lidt med hovedet og ser lidt trætte ud, så de skal have lidt tro på det. Vi må se, hvad de finder på. Her er det i hvert fald Odense Q, der skal lave et par udskiftninger. Det er Nicoline Bæksted derude, og må det ikke, det er Julie Hansen, der kommer ind der. Så er Isabel Ole, der går ud herover nærmest kameraet, og der kommer Julie Jensen ind og spiller på venstre bakken. Kom lige,
Julie Lind med indkastet. Jeg kan også spørge dig, Emma, om hvis du skal spørge lidt om resten af kampen, hvad vil du så tro, det kommer til at ske? Jeg ved, at anført Tænder, som er ved at ligge her, selvom hun har sendt en god bold over til Julia, at hun har haft meget fokus på, at den her overtidssejr imod B93, at de skal blive ved med at tro på, at de kan spille, og det skal de hele kampen, og må ikke blive formalige på noget tidspunkt. Så jeg tror på, at du kan se Fjellet Nåde til Kue anfører, som kommer til at være meget, meget højt råbende på den positive måde og holder fast i sit holds koncentration, for at de ikke smider noget væk. Vildbjerg vil nok komme længere og længere frem og forsøge sig mere og mere. Spørgsmålet er, om det kan lykkes i de perioder, de vil, eller om Odense Q, som normalt er et meget boldsikkert hold, vil få gode på bolden til at holde dem væk. Det bliver spændende at se, så der er masser af grund til at hænge ved næste 25 minutter. Ja, jo længere frem Vildbjerg kommer på banen, jo mere åben vil der også være nede bagi. Så. Det er der absolut ingen tvivl om, og det kan være, at med Lisas fart og med den nyindskiftede Julia Hansen over på den anden kant, at det kan blive brugt til at skabe nogle omstillinger. Ellers fint spil i første omgang der for NTK, men jo, Julie Jensen holder fast i den for at spille Melissa. Så er spørgsmålet, om de kan få vendt den igen. God aflevering fra Melissa ud på og Hansen, som dog lige får spillet lidt for spidst til Julia Hansen. Ja, den netop indskiftede Julie Jensen får en god start her, får et par gode afleveringer, og det er også med til at gøre, at man ligesom kommer i gang med kampen. Langt udspark igen. Vilja går godt op og får fat i den gang. God aflevering fra Sascha Nielsen ude på Julie Hansen, der forsøger med et tidligt indlæg eller skud. Det er ikke helt til at afgøre. Farligt blev det desværre ikke. Melissa her. Det var et frisparket mål, hvis det er det. Det må vi sige. Vi er så gamle, vi kan huske, at en vis Laudrup en gang gjorde det på et herrelandshold. Vi ved, at det kan lade sig gøre en gang imellem, men det vil nok ikke være foretrækket som træner, at man ønsker sådan et spark på mål. For Emilie Leimie, der tager sig til skulderen, det så ikke særlig godt ud. Jeg har så ikke håbet, der er noget, der er gået af led og så videre. Hun er ondt i hvert fald. Spørgsmålet er, hvad der lige er sket med hende. Jeg lige se, om det er en skulder eller en albu, der har fået tryk. Hun plejer altså ikke at være en, der går ned, hvis ikke det går voldsomt ondt. Så det kan være et skidt tegn. Hun skal kunne forsøge at gøre Anna Frida klar derude. Spørgsmålet er, om hun skal i kamp, eller hvad vi kommer frem til. Vildbjerg med god fair play kaster ned til Odense Q, som igen vil prøve at bygge op. Lige nu en mand i undertal. Lisa spiller tilbage på Sars Sunddal, som prøver at komme ud af svære situationer en gang. Julie Lind indkast igen. Fint tilbage på Sofie Kamp, som forsøger med den direkte bold igen. Julie Jensen går op og får halvklaret Sascha Munk, der gør det færdigt ud til indkast igen. Ja, hvis Emilie Leimie ikke bliver klar igen, så er det også tidligt, at Odense Q har brugt alle deres indskiftningsmuligheder. Det kan vi se hernede. Det bliver en udskiftning af Emilie Leimie, desværre. Jeg synes ellers, hun var lidt frisk pust, da han kom ind her med god energi. Spørgsmålet er, hvordan de lige flytter rundt på folk herinde og for at få det til at være en intakt position. Ja, jeg vil tro, at Camilla Øje falder ned på 10'er position, og så Anna Frida kommer ind på toppen.
Nu må vi se, hvad Bo Sundahl vælger at gøre. Det kunne helt sikkert godt tænkes, at det var i den, noget i den stil, der er endnu ved at ske. Her kommer udskiftning i hvert fald. Emilie Leimieri må gå ud med en skade desværre, og ind kommer Anna Frida Krødén. Som er tilbage igen. Kunne lige overhøre fødslen, der fortalte, at Emilie Leimieri, det var hendes skulder, der var hoppet ud og led, og heldigvis hoppet tilbage igen, men det gør ondt, og er ikke bare lige noget, du nødvendigt spiller videre på. Så let som ingenting. Her Sara Jacobsen spiller godt ud af et højt pres. Laura Hansen her op på Julia med god plads. Men også et utrolig godt returløb her fra Mia Rødvig Olsen, der bare virker til at være i super form og blive ved med at jagte. Hun har ikke ligget stille i hvert fald i coronapausen. Det er med et hjørnespark til OTK. Holder de fast OTK? Tror de så meget på deres hjørnespark, at de bliver med at sende samme antal spillere op, eller bliver de lidt mere påpasselige for at undgå omstillingerne? Hvad tænker du, Anna? Jeg tror, de fortsætter, som de plejer. Det ser det i hvert fald ud til. Vi ser heller en 3-1. Ja, der er plads til sig en kort mulighed, måske. Ja, den har de haft succes med flere gange, så nu er spørgsmålet om den er læst, og de vil noget andet nu. Det er et indlæg, der kommer vi i første mand derinde en gang, med en godt pres af Camilla Ø, der bare jagter afsted der. Det bliver et Odense Q indkast. Kan det tages hurtigt? Så bliver det til Sara her i hvert fald. Masser af plads modsat igen. Kan den vendes måske? Det kan den næsten. Og så ikke alligevel. Spørgsmålet er også, om Anna Frida, hun lige skal bruge minutter på at spille sig varm, om hun faktisk har nået og varme op. Det var nok ikke planen, at det var lige nu, der skulle skiftes den sidste. Iskoldt målmandsspil af Trine Tidsgaard, og iskoldt spil af Malene Nielsen. Men det bliver ikke til nogen stor fremadrettet succes for Vildbjerg her. Det ligner, at Odense Q prøver lidt mere at stresse deres opbygningsspil nu fra Vildbjerg, så de simpelthen har for svært ved at spille den her lange direkte bold. Skulle de så vente, når de prøver dem, så ligner det, at der igen er god plads på kanten, hvis de sætter den afsted. Julia og Melissa, der forsøger at brodere sig igennem, lykkes ikke just at få fat, men bliver indhentet af Julie Jensen, som fint holder fat i den og får skærmet. Sara Sundahl spiller den langt frem. Vi vil kalde den befrier i gamle dage, men det ender med et indkast til Vildbjerg. Vildbjerg er ved at gøre klar til et par udskiftninger mere. Det er nummer 5. Jo. Hanne Troelsen. Og så er det Emma Just, der går ud. Kan vi også oplyse i den anden kamp, OB mod B93, der fører OB 1-0 på mål af Pernille Pedersen. OB får 1-0. De buller også videre. Ikke så godt for B93 chancer for at komme op, hvis de ender med at skulle have tabt de første to. Det er med nummer 12, André Hauge, der er kommet ind og spillet på midten, i stedet for Johan Troelsen. Og så ligner det Kirstine Roland Lykke, som er kommet ind i stedet for Emma Just, der inden gang. Og så har vi igen de her offensive kort fra Vildbjerg, som har skruet rigtig mange mål. Og spørgsmålet er, om de gør det svært for Odense Q nu her. Laura Hansen, der kommer et rigtig fint overlap. En stort område. Hun sætter simpelthen sin direkte modstander, kommer ind i feltet, men ikke helt nok. Anna Frida forsøger at spille bagud. Julie Hansen prøver på det så godt igennem. Flot spil for de to, Julie Hansen.
Og øj, en god redning igen af Sten Tisgaard. God kombination her, Unticoo. Rigtig, rigtig flot spil af højre bakken og højre kanten, der broderer sig igennem på små områder. Julie er heller ikke utilfreds, kan man høre. Stor ros og helt tydeligt til hendes holdkammerat, Laura Hansen. Det var hun helt fint tilfreds med. Det er også vigtigt at rose hende. Det er helt sikkert vigtigt, hvis vi skal have succes som Odense Q-hold, så skal man gøre det her. Det er bare nemmere, når man er foran, og spørgsmålet er, om Vildbjerg de kan hive sig selv op her til at give mere ros til hinanden og se, om vi ikke kan bygge lidt selvtid på igen, så de igen bliver farlige. Endnu et hjørnespark, der lige rammer på første mand. Så Sundahl, der sender den tilbage i feltet. Ingen offside på Laura Hansen herude, der forsøger at spille sig igennem. Han er fri, der spiller helt op på Tenna, som ender med at få et hjørnespark. Stærkt her er Odense Q, der bliver ved med at holde presset og holde bolden op på modstanderens banehalvdel. Spændende at se, om Vildbjerg kan få skabt nogle chancer her til sidst. Det er ikke meget, de kom til i anden halvleg. Odense har fået lidt bedre fat i spillet. Her har vi igen en 2-1 situation nede. Julia får den en gang til. Igen konstant arbejde. Mia Olesen, der bare jagter imellem de to på lang afstand. Indlægget mangler lidt kvalitet. Tænder har fat i den her på den værste. Lægger den i boksen igen. Men det er svært ikke til en chance. Første gang, vi sådan lige ser målmanden Katrine Tisgaard, der lige kommer lidt på mellemhånd, men det bliver ikke farligt, heldigvis for Vildbjerg. Nu begynder de at komme de lange udspark. Hvad ser du her som den store forskel på første og anden halvleg, nu hvor vi mangler et lille kvarter her af anden? Man kan sige, at altså, de virker som om begge hold havde lidt nævre på i starten. Dem har de i hvert fald fået smidt, og nu spiller de meget mere frit løsløbet, kan man sige. Her målmandens ind Tisgaard, der får hun halvklaret. Han er fri, der får presset godt. Camilla Ø ned i glidende, og det ender med en clearing. Lidt usikkerhed og spore igen nu fra Tisgaard. Tænder Kappel har fat her engang. Spiller op på Camilla Ø. De forsøger at flytte den ud igen ind i boksen, hvor ensom Julia Hansen ligger. Kan ikke rammes. Asja Munk samler fint op. Det spiller et stort overskud nu her, det kombinerer rigtig fint. Men lige så her tæt på, der er nogle rigtig, rigtig gode kombinationer fra Odense Q. De virker simpelthen til at være først på både første og anden bold i øjeblikket, og Vildbjerg virker en smule på hælene. Lang bold igen op imod Vilja, der rammer lige ved siden af. Camilla Ø samler godt op. Flot spil igen af Odense Q. Ja, det bliver så lige halvt, og så alligevel ikke. Camilla Ø er stadig med bolden. Prøver at spille bredt på Julie Hansen. Frida vil gerne have den i feltet. Julia kommer ind. Søger sig med en lille tunnel. Men der er simpelthen for god opbakning fra Vildbjerg til at få succes med det. Minutter igen. Hvad tænker du, Anna? Er der nogle spillere, der godt kunne fortjene at få en woman of the match efter sådan en passiondag? Ja, jeg har ikke lige tænkt over. Det kan være, at jeg lige skal bruge et par minutter på Så er Jacob, du får smidt den ud. Lige fødderne på Vilja, men når hurtigt tilbage igen. Lina Skødt, der forsøger at komme fri sin afslutning, kommer hun også halvt der. Clearet af Sascha Munk. Jeg synes, at en højreback fra Odense Q, Laura Hansen, har haft nogle gode raid op ad banen. Camilla Ø helt på toppen har også kæmpet rigtig fint. Der er mange, der har gjort en god indsats, synes jeg.
der er mange gode. Er der nogen fra Vildbjerg, du har mærket, der har gjort en ekstra forskel? Vi synes, deres anfører Mia Olsen går forrest. Man kan jo høre hende verbalt inde på banen, det er stærkt. Ja, jeg synes specielt også her i den periode, hvor de har været bagud, der har hun også stadigvæk været meget tydelig i sin kommunikation. Det er måske det sværeste overhovedet at gøre det. Men altså med 10 minutter igen, plus minus, så er det også muligt, at folk må komme til herinde en gang og fortælle os, hvem de tænker er blevet kampens spiller. Der er i hvert fald et ekstra tryk fra Vildbjerg her en gang. Her kommer de måske til en halv chance. Men det bliver ikke helt til en scoring fra Kirstine Roland Lykke, som ellers får sat sin direkte modstander godt. Vildbjerg kommer i et helt andet højt pres nu her engang. Det er klogt spillet af Sasse Munk op på Melissa. To mand, der jagter der engang. Stadigvæk pres på boldtopper. Jeg vil sige, at der er blevet givet usædvanligt mange gule kort i forhold til de kvindekampe, jeg plejer at se. Jeg synes også, at Vildbjerg har begået mange frispark. Nu kender jeg ikke lige statistikken på det, men jeg vil tro, at det er en statistik, de fører. Det kunne godt være en gameplan i hvert fald, at få stoppet Odense Q, inden de kom til nogle større chancer. Og det kan koste et gule kort en gang imellem. Jeg synes sådan ikke, at der har været nogle forkerte gule kort. Jeg synes, de har været meget rigtige for enten lidt for voldsomme forseelser, eller for sene i hvert fald. Så alt i alt synes jeg, det er en rigtig god dommerposition. Jeg synes til gengæld, Odense Q spiller noget ind i pres her. Godt venter Sara Sundahl, som giver masser af plads til Julie Jensen her engang. Tager den med ind igen. Søger at spille op på Lisa. Ja, kampbilledet har vendt lidt inden for de sidste par minutter. Vildbjerg er kommet længere frem. Og fået lidt tro på tingene igen. Ja, jeg må sige. Jeg synes, Odense Q spiller lidt for roligt ned i bagkæden. Måske vi skulle se, om vi kunne have lidt pasningsspil lidt højere på banen, for at undgå, at deres omstillinger bliver farligt hurtigt. Her kommer et godt indlæg ind, lige ved at ende med at være en bold til en Vildbjerg-spiller. Julie Jensen, der prøver at få fat her en gang, dribler på tværs af eget felt, ender med at spille tilbage til Smunk. Ikke kan få den clearet helt. Kier, der får spillet over til anfører via Olsen. Godt sparker hende, også sikker redning af Sara Jacobsen. Igen kort igangsætning ud til Sasha Nielsen. Vildbjerg spiller med det samme i pres. Vilja, der jagter rundt. Laura Hansen igen med en god aktion. Og Julia, der ender med at skal drible tilbage mod eget mål. Men så er der alligevel lidt ro på igen. Vildbjergs pres, der bliver spredt over et stort område. Julie Jensen med god plads herude. Melissa får spillet ind på så er der altså en 2-0 over modsat. Tænne holder den fast selv. Hårdt presset, men det er også okay, når man bare ikke smider den. Så det gør hun rigtig fint. Stadigvæk en god chance herovre. De kører faktisk en 3-2. Nu er Anna Frida meget fri derinde på midten. Han bliver brugt der først. Forsøger med sparket, men bliver lidt forkølet. Lang bold, Sasha Munk skal klare den. Det er jagtet af Nina Skødt, men det er et for stort område for Nina at skal lave det pres. God bold der til Laura Hansen. Hun er stukket afsted, så har de en 2-1. Kan vi få en ekstra mand med der? Ind til Kim Løn er fri. Får ikke en god berøring på. Anna Frida. Det er langt skud med Lisa. Halv chance, nej. Står simpelthen i kø for at lægge den der ind under skud, men jeg synes, de bruger flere berøringer, end de skulle have gjort i de situationer der. De får ikke spillet den anden god nok. Det bliver lige sådan en lidt for aflevering, en lidt for skæv aflevering, så vi ikke lige får fat i den. Det er lidt en skam, men så er en god chance her i gang. Laura Hansen bliver ved med at levere et godt indtryk over på højre bakken. Kommer bare blæsende afsted. Jeg tror, der er en del trætte spillere på banen. Det er spændende at se, hvem der de sidste par minutter kan give sig det sidste. Ja, det vil være spændende at se, hvem der kan holde fast i det. Og endnu vigtigere,
for guds skyld, lad os undgå skader til nogen af pigerne her efter en lang periode, hvor man ikke har kunnet træne helt, som man plejer. Det er noget af det værste, der skulle ske. Det skulle være mange skader. Frida holder godt fat en gang her. Tænder lige ved at smide den væk. Den ender med en Vildbjerg clearing. Ja, vi kan også berette om, at det blæser en lille smule op, og jeg synes, der trækker nogle grå skyer hen over banen, men lad os håbe, det holder tørt, indtil kampen er færdig. Det gør det lidt sjovere. Det gør det helt sikkert. Camilla Ø med en, i hvert fald dagens højeste bold, tør jeg godt garantere. Træner Rasmus Hansen for Vildbjerg blevet lidt mere aktiv på sidelinjen igen nu her. Lidt mere lyd for ham, i hvert fald hvad vi kan høre herovre på den modsatte side. Men helt sikkert interessant, at han virker til at tro på, at det her det kan lykkes. Kemi Løkke holder godt fat og vinder rigtig fint. Frida lige får et let på i ryggen, ikke nok til et frispark. Ja, de skal jo bare snart sætte hele butikken i Vildbjerg. Der er ikke... Godt kommet her af Vilja. Julie Jensen, der bryder og prøver at spille direkte op på Melissa. Melissa her, hvis hun kan få en kontrol, så har hun gode chancer. Ja, en godt returløb fra Julie Lind. Det bliver et UNCQ-indkast en gang. Julie Jensen, der tager det stille og roligt. Ja, hun bliver til Vildbjerg indkast i stedet for. Lige igen, der kommer først på en bold her, Sascha Munk, der spiller op på tænder. Oha, godt pres, ellers Akir. God bold op på Ø, der desværre ikke kan få helt styr på den. Ellers godt forsøg. Sascha Nielsen her, oha, så har vi simpelthen Mia Olsen, der er på vej afsted. Og hun dropper den simpelthen i mål. Flot scoring af Mia til 2-2. Hun havde 3,5 minut igen. En uheldig første berøring af Sascha Nielsen, der ender med at give en helt fri chance til Vildbjerg anfører Mia Olesen. 2-2, og pludselig en helt anden kamp. Hvad gør UNCQ nu? Skal de op og jagte igen, eller hvad er målet? Det bliver spændende at se. Ja, det var køligt lagt ind af Vildbjerg anføreren. Det må vi sige. Vi viser stor overskud der i afslutningsøjeblikket. Det gør hun. Og med alt min snak om dygtige angrebsspillere, så må vi bare sige, det er kaptajnen, der kommer ind og gør forskellen for holdet her. Gul kort til. Hvem bliver det til? Det bliver til Kirstine Roland Lykke. Endnu et gul kort til samlingen for Vildbjerg. Det er ved at være mange. Lang bold op. To hænder i ryggen. Den skulle da være tydelig at se, men den mener dommeren ikke. Der er et frispark på. Kommer en ny bold til Laura Hansen her. Et for kort kast. Vildbjerg samler op, men smider direkte til UNCQ. God takling af Kirstine Roland Lykke, som så kan drive den fremad. Aggressiv løb fra William Witten. Den har de rimelig styr på. UNCQ ender dog med et Vildbjerg indkast. Halvandet nu igen af ordinære spilletid. Hvem skal man tage sejren, eller ender de med at være tilfredse med et point begge to? Løg prøver at smide den frem her i ingenting. Det virker lidt febrilsk nu for UNCQ. De skal måske lige finde sig selv her efter scoringen. Julie smider tilbage på Sara Jacobsen. Lidt kommunikationsproblemer der imellem de to. De er ikke lige enige om, hvad der skal ske.
Ja, de ser lidt nervøse ud. Ja, det gør det. UTK-defensiv. Tænder prøver at tage fat her en gang. Ja, han lykkes ikke helt. Der er Hauge, der driver en fin forbi Julie Jensen. Nina, der prøver at komme forbi Sasse Munk, men lykkes ikke. Så er vi igen lige der en chance den gang. Det er et målspark til Odense Q. Det er jeg glad for, at jeg skulle være dommer på. Det var svært at se, hvad det lige ved det ene eller andet. Hvordan hiver man sig selv op i sådan en situation her? Hvad gør man, for, når man lige har været på tre foran? Anføreren, der skal gå forrest. De skal jo bare blive ved med at tro på det. De vil tro på det en gang. Det er rigtig fint spil. Det er bare det sidste, der mangler. Julie Jensen er jagter hjemme for at hente det der. Sascha Munk samler løs bold op. Odense Q holder fire spillere højt nu her. Sara Sundahl med plads. Kan hun finde Julie? Det bliver lidt for kort en bold. Så spørgsmålet om Laura Hansen kan. Julie Hansen ender med at stå i side. Og så nåede vi også til de sidste minutter, hvor det at sparke bolden væk, det koster et gult kort åbenbart. Ikke som det gjorde tidligere. Ikke så klogt, men nu er vi i hvert fald tilbage på plads, så må vi se, om det gør en forskel. Julie Lind har prøvet at holde den inde og komme frem til et indlæg. Ja, vi kender ikke til, hvor mange minutters overtid der vil være. Mellem 3 og 5 plejer det typisk at være. Laden er en del udskiftninger og lidt skadespauser, så er det klart, så kan der godt være lidt ekstra minutter lagt til. Clearing, som Sofie Kamp samlet op, stikker hun fremad. Spiller bredt. Flat indlæg og Sascha Munk, der må ned og blokere den. Det ligner mere, at det er Vildbjerg, der skal tage sejren med i dagens kamp, end det er Odense Q. Se om de kan blive farlige her på et hjørnespark. Odense Q holder... det bliver så godt nok kun en enkelt højt. Og nummer 10, Camilla Ø, sådan på mellemdistance. Hjørnespark kommer ind her en gang. Og en skyt, der lige ved at komme først på. Anfører Mia, der smider den ind igen. Skyt. Det bliver værd klumpbold nu her. Og offside er der dømt der ikke engang. Sascha Munk, der sætter den hurtigt i gang ud på Laura Hansen. Lige afventer at få det spiller med, så smider hun en god dybdebold hen over forsvaret på Vildbjerg. Julie Hansen, der forsøger at komme afsted. Hun vinder den. Lige først på anden bolden. Hvad kan hun komme frem til her? Forsøger at spille. Melissa kommer først på. Nej, lykkes ikke med noget. Melissa tænker, jeg lede. Nej, det var vist bare ærgelse. Julie Jensen laver et højt pres. Og et indkast til Vildbjerg. En lille skyt, der maner til ro, og skal se, om han kan få, hun kan lige få styr på det. Lidt forskel i Andrea Hauges version af, hvad hun tænker. Hun vil gerne op og have scoring til 3-2 og tage sejren med. Frida kommer på bolden her. Ja, spændende, at vi skal have flere scoringer i den her kamp. Vi er nået 3 minutter ind i overtiden i hvert fald. Det kunne godt tænke, at dommeren kigger på sit ur. Han vil også gerne ind, inden det bliver regnvejr, ligner det. Han fløjter af her, og det betyder, at vi ender med en kamp 2-2 mellem Odense Q og Vildbjerg. Et point til hver holdene. Hvad tænker du, Anna? Hvad kan holdene bruge det til i den samlede stilling? Man kan se mange skuffede spillere herinde på banen nu, og det er klart, at Odense Q skal være lidt skuffet nu. Det kommer også til at afhænge af, hvad resultaterne bliver i de andre kampe. Om HB Køge og AB får 3 point. Det må vi se, hvad det bliver til. Ja. Det er vi meget klogere på, når det bliver mandag. Og der tænker jeg også, at Odense Q-pigerne og Odense Q-træner Bo Sundahl er lidt mere skarpe i analysen. Følg med på vores hjemmeside. Odenseq.dk, hvor der helt sikkert vil komme et interview eller to i løbet af ugen. Ja, igen kan vi beklage det
Ja, der har været lidt problemer med kvaliteten i streamet. Vi prøver at få rettet op på det til onsdagens kamp, så det kan stå knivskarpt der. Og selvom vi skulle få styr på streamet, så håber vi selvfølgelig at se så mange af jer som muligt til kampen herude, så vi kan give den sidste opbakning til Odense Q pigerne, så der er en chance for, at de igen trækker sig sejrsrigt fra en fodboldkamp her på hjemmebane. Tak for nu, og have en fantastisk dag.